Du finder skatten. Så se side 18. Hvad snakker du om? Der er en skat, og den er på side 18. Hvad der? Se side 105, hvis du gerne vil hjem. Ikke flere eventyr, Bjarke. Du er nederen. I Horsens Fjord af muld ligger en lort af guld. Side 20, hvis der er vej. Nice. Jeg tror, vi er på sporet af en skat. En lort af guld. Log 20 divideret med 10 er sidste spor. 20 delt med 10. Jeg finder lige en omrække. Ja, prøv lige. Det giver 2. 2. Hvad er det? Det er blok 2. Nå. Hvordan gør det? Fuck, hvor er det vildt, det der er kruse. Hvad snakker jeg om? Det er fordi, der er en skat, og den er over i blok 2. Det er bitte eventyr. Skal vi tjekke det ud? Lad os. Vi gør det. Hallo, drenge, må jeg ikke være med? Nej. Så debat mobil. Det er ja. Det er blok 2. Horsens Fjord, lort af guld. Hvad gør vi? Der er kort derovre. Hallo, Horsens, det kan ligge omkring Esbjerg. Nej, er det ikke på Sjælland eller sådan noget? Jeg tror, det er en snyder, det her. En snyder? Grænsted. Hvordan staver man til Horsens? Den er H. Den er her. Der er Horsens. Hvad så? Ligger der lort af guld? Ligger der noget guld? Noget guld? Hvor står det? Hvad fanden er det? Dette ord giver adgang til næste spor. Hvad fuck er det? Roffel. Der står Jeg tror, lort. det er en kode. Lol, haha. Det er en kode til computerne. Til en computer. R, G, H, 88, W, L, O, L, Lol, haha. X, X, X. Nej. Det... Der er kort. Kort? Det er fandme det. Prøv ud. Det er kortet. Det skal ud, drenge. Vi er fat i noget her. Det ligner skolen. Se på det. Kan vi tyde det? Det er skolen. Vi kan godt tyde det der, drenge. Hvor er krydset? Hvor er kryds? Kryds? Hvad er Der er Krydset, der er kryds der, drenge. Vi skal have fundet det nu. Næste stop, drenge. Hvor tror jeg, det kan være henne, drenge? Jeg vil sige kantinen. Kantinen? Hvilken Er det kantine? det? Hvor... Det kunne godt være kantinen. Det er det muligvis. Nå ja, det er på Stig Gårdhaven. Det er da det er. Du har da ret, Mathias. Der er så chancen. Stop. Stop. Derude. Er det her? Det må være her. Eller hvad? Ja, det tror jeg. Det ligner en skulptur, det der. Kan den noget? Det er... Det er drenge, der er en løs sten heromme. Seriøst? Prøv at tage den op. Der er en seddel dernede. Det er jackpot, drenge. Der er en kode på. En kode. Det ligner en kode til et skab. Prøv at se. Men, Hvilket sted? men, Der står 5 til højre, 7 til venstre. Så må det være et skab, må det ikke? jo, men hvad for en skab? Tænker I det samme som mig, drenge?
Spøgelsesskabet. Det er det der skab, er det ikke? Jo, det er det. Jo. Jeg ved sgu ikke helt. Så vi åbner det. Er det ikke lidt for sent nu? Jo, vi åbner. Men Jerry, den der forbandelse, der ligger på det skab der. For helvede. Det er låten af guld. Vi har den, drenge. Kom så. Jon! Men fuck var det? Efter ham, efter! Så fik vi lorten af guld. Det er ikke rigtig brugt noget. Nej, ud med den.